Hvis vi forestiller os, at vi her har et gammelt rusten randjern, så ser det selvfølgelig ikke sådan ud. Så vil det være rusten, men det her det er et nyt randjern, bare for eksempel skyld. Så kan man sætte randjernskapsler på, for at få det hele til at se nyt ud. I det her tilfælde, så vælger vi en ganske almindelig standard zinktagbrænde. Og der kan man sætte en randjernskapsel på, som jeg har fået lavet. Det ser nogenlunde sådan her ud. Forestil dig, at der sidder et gammelt randjern inde bagved, og nu ser det helt nyt ud. Fordelen ved det er, at man ikke skal hive det gamle randjern af, og det kan typisk være et problem, fordi taget kan være understrøget, og så ødelægger man understrygningen. Og i udgangspunktet, så kan randjernene i sig selv, selvom de er rustne, dele med holde i mange år. Her har vi en Plasmo ståltagrende, den der hedder Stål Plus. Den passer som oftest i de samme randjern. Der er en anden dækkapsel til, som Plasmo har lavet. Når den er sat på, så ser det sådan her ud, og så ser det hele stadigvæk nyt ud. Og stadig, man sparer og skal tage randjernene væk, de gamle randjern. Typisk, hvis det er understrøget tag, eller hvis der er undertag på i banevarer for eksempel, så kan det være noget rigtig meget at pille af, og man risikerer også at ødelægge undertaget. Så derfor så er det her en fin løsning. Man skal bare være opmærksom på, at hældningen på tagrenden ikke kan ændres nævneværdigt. Så er problemet på din tagrende, at vandet løber ud over, når det regner, så er det her nok ikke løsningen.